pårørende får spørgsmålet om donation ude på de danske sygehuse, så er der rigtig mange, som er afklaret og som godt ved, hvad de vil, og måske har hørt, at afdøde taget stilling til det før. Men der er også mange, som slet ikke ved, hvad de skal stille op med spørgsmålet. Og det handler også om, at det bliver stillet på et tidspunkt, hvor man samtidig skal forstå, at ens kære familiemedlem er hjernedød. Derfor så igangsætter det mange forskellige tanker, og det kan være svært at kapere for mange. Fordi for mange af de familier, jeg talte med, så er det jo døden og tabet af ens nærmeste, der fylder. Og så bliver organdonation noget ekstra, man skal forholde sig til i en forvejen meget vanskelig situation. Derfor er det, at tilliden til personalet er så afgørende. Kommunikationen med personalet er helt utrolig afgørende for, hvordan er pårørende både oplever og får spørgsmål om donation, og også hvordan de opfatter organdonation i det hele taget. En af de overraskende fund i min afhandling var, hvor stor en rolle at de fysiske omgivelser spiller for pårørendes erfaringer. Jeg talte med en kvinde, der havde mistet sin mor, og hendes mor lå på en stue med tre andre patienter, og hun sagde, man kan jo ikke stå og skrige og sove, når der er andre patienter på stuen. Derfor er det meget vigtigt, hvis man overhovedet kan ud på afdelingerne, at patienten får en enestue, så der kan være ro og fred omkring det at tage afsked i sådan en i forvejen svær situation. Samtidig er pårørendes ventefaciliteter faktisk også rigtig afgørende for, hvordan pårørende opfatter forløbet. Jeg talte med en mand, der havde mistet sin kone, og han sagde, jeg blev budt en ventefacilitet, der lignede en polsk banegård. Han fortalte, hvordan der stod beskidte kopper overalt. Og når jeg har været ude på afdelinger, så forstår jeg godt den travlhed, der er, og hvor svært det er at holde de i forvejen små rum meget pæne. Men det påvirker rigtig meget familierne, fordi det påvirker den tillid, de har til personalet. Logikken er, jamen hvis de ikke engang kan rydde op efter dem selv, ved de så overhovedet, hvad hjernedødskriteriet er. Et af de store spørgsmål ved organdonation er, hvordan at man får taget afsked. Der er mange pårørende, der vælger at sige farvel til den hjernedøde, før organerne bliver fjernet. Og så er der også mange pårørende, der takker ja til tilbuddet om at sige farvel, efter organerne er taget ud. I alle sådan nogle tilfælde, der er det enormt vigtigt, at sygehuspersonalet prøver at tilpasse ritualerne omkring døden efter familiernes ønsker. Og det har i hvert fald i mit feltarbejde været tydeligt, at det er noget, der ligger personalet rigtig meget på sinde. Vil man sige farvel før? Vil man sige farvel efter? Hvem skal være inde og sige farvel, og hvordan skal det foregå? Skal man måske have en præst ind over? Jeg interviewede forældrene til en 18-årig organdonor, og de fortalte, hvor glade de var for, at hospitalet ligesom havde været åben over for at lade alle hans venner komme op på afdelingen og sige farvel. Der havde været rigtig mange unge mennesker, der gik ud og ind, men for dem havde det været en meningsfyldt måde at sige farvel på. Og derfor så er det så vigtigt, at det her afskedsforløb netop bliver tilpasset efter, hvad familien har behov for. Det er ikke noget, man kan skrive ned i standarder eller vejledninger. Det er noget, som skal tilpasses efter den enkelte families behov, fordi hver eneste familieforløb er jo meget forskelligt.